Det er jo klart, de har set, at Sastre kan isoleres, at Cuesta er væk. Så nu bliver der altså lagt voldsom pres i bunden af stigningen. Og Bettini her, han mærker det øjeblikkeligt. Han sidder der. Der har vi Sastre. Og det er heller ikke særlig opløftende. Tilsyneladende i problemer. Tour de France-vinderen fra i sommer. Det kan vi ikke lige se det der. Valverde, de forcerer i front. De ved selvfølgelig, Sastre hænger bagved. Valverde op helt i front af feltet. Kører Rubriera op. Han er også en, der kan det her. Ikke? Hvor mange gange i årevis har han ligget og lavet det her nummer for Lance Armstrong. Kværnet højt tempo opad. Og jeg ved ikke, om det var for mig, men jeg fornemmede lidt ængstelse i stemmen på Lars Michaelsen tidligere på etappen, da vi snakkede om Sastres form. Det kan være, det er uhyggeligt bagklogt at drage frem nu, men Sastre ser ikke ud til at have benene. Han brokkede sig også over, at han ikke havde specielt gode ben i går. Her får vi ham over 1.32 efter Moncoutié. Han er en mand, der aldrig går helt ned. Det må man så lige huske på her. I det øjeblik, han kommer i krise, så ved han det øjeblikkeligt, indretter sig efter det. Men det er ikke nu, det skal ske. Hvis han skal vinde den her Vuelta, så skal han ikke blive sat på stigningen som her. Har en ganske habil bjergmand foran sig i John Gadré fra AG2R. Ja, men så han John Gadré kørte også under evne i går, synes jeg. Han er måske også plaget af kulden. Men det kunne tyde på, at det fik kontakt igen. Jeg kunne lige skimte bagenden af feltet forud. Gadré og Sastre. Her Valverde. Bagved. Lad den alle lokomotivet forrest Rubieta. Indhenter de kern fra udbruddet. Moncoutié, Valverde, sammen med Contador i gruppen her, men uden Sastre. Det var i hvert fald de sidste billeder, vi fik. Også Igor Anton med. Længere. Contador, forcering, vanvittig forcering i gruppen. Blandt favoritterne, og han har Valverde på hjul. De smadrer forbi Sebastian Joly, en af udbryderne, Contador og Valverde. Og det er direkte angreb mod Sastre, mod Igor Anton, mod Rissink, mod alle de andre, der vil noget i klassementet. Valverde hænger på. Og vi kan se, at Anton han kommer op bagfra der. Anton på mellemhånd, plantet de øvrige favoritter. Og her igen problemer for Sastre, sidder sammen med Rissink. Hollandsk, spansk. Men ung og en rutineret her. Lange Rissink og lille Carlos Sastre. Og her ser vi altså en mand, der kører sig ind i klassementet, nemlig Valverde. Og Igor Anton får kontakt. Det er stærkt kørt af Øskaltel-kaptajnen, som i den grad har dikteret tempoet. Og han kører forbi dem. Anton op til de to. Langt mere prominente landsmænd. Nej, det gør han ikke. Contador, Valverde og Igor Anton. 4. plads, 5. plads og 9. pladsen i det samlede klassement netop nu. Og dem til de tilskuere, der er mødt op her, de får stjerneparade. Contador i nyt angreb. Valverde går med 4 km til toppen. Igor Anton finder igen sit eget tempo. Ja, og baghjulet på motorcyklen foran. 60 sekunder er de efter Moncoutié. Kigger sig lige tilbage i Contador. Og han kan godt lide, hvad han ser. Satte Sastre med 5 sekunder i går på et sent angreb. Her angriber han længere ude. Og han forserer voldsomt, næsten han er kaptajnen. Valverde hænger tæt på Contadors baghjul. Her Sastre kæmpende sammen med Arroyo og Rissink. Og igen Anton kæmpende, slidende. Kører klogt. Nu skal jeg tælle kaptajnen. Ja, han kører sin egen rytme. Han har ikke, han kan åbenbart ikke svare på de der ryg.
planerne for Contador. Og her er han over den sidste kategori 1-stigning på dagen. Moncoutié 2,5 km rundt regnet ind til mål. Og det er fladt, nærmest lidt nedad. Han har 30 sekunder, skal vi skyde på det, som han skal holde på de næste godt to kilometer. Og så forser Contador igen. Igen hænger Valverde godt på. Anton lader der ikke blive slået hul. 2 kilometer for Moncoutié. Og det er lige frem. Og hård tråd for Moncoutié. 35 sekunder for de tre kaptajner her. Og kort efter den øvrige favoritgruppe. Så kører han op selv, Carlos. Sastre op til de tre. Stærkt kørt af CSC Saxo Bank-kaptajnen. Her har vi ham. Han var i gedigende problemer, men han gik aldrig i panik. Og dog, hvad var det for en gruppe, han kom op til der? Der blev vi lige forvirret et øjeblik her. Nej. Stadigvæk. De tre. Han er ikke kommet op til dem. Han er ikke op til dem. Kort øjeblik så det sådan ud. Contador, Valverde og Igor Anton stadigvæk. David Moncoutié ind på de absolut sidste meter på den her 8. etape. Jubel for franskmanden. Det er en kæmpe bedrift, han har leveret. Og det var så etapesejren her. Dem, der jager sekunder i klassementet. Contador, Valverde, Igor Anton. Vi så cykler lige i udkanten af billedet. Det er ikke meget, de har. Contador forserende for at presse de sidste sekunder fra rivalen Sastre. De kommer altså jagende lige her efter gruppen. Vi må formodet inkludere Carlos Sastre. Valverde. Valverde først. Ja, tremandsgruppen her. Contador. Anton. 35 sekunder efter, og så kommer gruppen med Carlos Sastre. Taber igen en 5 sekunder, eller noget, der minder om. Resink var med. Mosqueda var med. Melder sig i den grad også ind. Sejr til Moncoutié. 34 sekunder foran gruppen med Valverde, Contador og Anton. Føretrøje 21 sekunder foran sin holdkaptajn. Contador 49 sekunder foran Valverde. Sastre på fjerdepladsen 1:27 efter.